Hvis også din virksomhed godt kunne tænke sig at spare mange penge på jeres forbrug af tele- og datakommunikation, og dette uden at gå på kompromis med kvaliteten i jeres fremtidige løsning, så se med her. Tarsgaard Consulting er en succesfuld uvildig telemægler, der er eksperter i at forberede og gennemføre udbud inden for tele- og datakommunikation. På vegne af vores kunder udbyder vi eksempelvis deres forbrug af fastnettelefoni, mobiltelefoni, mobil bredbånd, IP-telefoni, WAN dataforbindelser og internetforbindelser. Alt benarbejdet klarer vi, eksempelvis indsamling af alle nødvendige oplysninger, udarbejdelse af et komplet udbudsmateriale, løbende sammenligninger af teleselskabernes udbudsbesvarelser, kommunikation med teleselskaberne med videre. Et samarbejde med os er derfor ikke tidskrævende for jer. Det eneste, I skal bidrage med, er løbende godkendelser samt beslutninger. Vi stoler så meget på vores unikke kompetencer samt på vores mangeårige brancheerfaring, at vi arbejder ud fra en no-cure, no-pay-model. Det betyder, at vores honorar udelukkende består af en andel af den opnåede besparelse. Vi holder til i Danmark, nærmere betegnet i centrum af København, men vi arbejder globalt. For yderligere information, klik ind på tarsgaardconsulting.dk.